har fået fremstillet 1500 flasker vand ved hjælp af nogle sponsorer, sådan at vi ikke sådan selv behøver at betale noget for det. Og så er vi i gang med at sælge alle flaskerne for en 10'er stykket, sådan at vi får 15.000 kroner, som så går ubeskåret til Danmarks Indsamling. Vores forsætter han kom med et eksempel med, at vi kunne sælge vand. Og det er jo primært fordi, at man plejer at sige, at selv en dråbe er guld værd. Og så tænkte vi på, så kan vi hælde den der dråbe på flaske, og så kunne vi sælge en dråbe. Det er jo nemmere at samle ind som efterskole, fordi man er så mange sammen sådan altid døgnet rundt. Og så har man sådan lidt andet sammenhold i forhold til, hvis det bare var en normal folkeskoleklasse, som kun var sammen sådan fra 8 til 2. Derfor tror jeg, det er nemmere at samle ind som efterskole, og jeg tror også, det er derfor, at Danmarks Indsamling sådan går efter efterskolerne. Fordi vi ved, at vi har nemmere ved det, fordi vi er så mange sammen så meget tid. Folks reaktion, den har været positiv generelt. Det er klart, der også har været skeptiske folk over for hele den her idé med kildevand og 10 kroner, og at det hele det går ubeskåret og sådan noget. Klart, vi har lige skulle sætte folk ind i tingene, men når det først er gjort, så har de været rigtig positive omkring det. Vi havde en plan om, at alle fra skolen, alle eleverne skulle ud og sælge vandet på gaden. Men den idé blev sådan lidt ødelagt, fordi at politiet ikke gav os lov til at stå på gaden og sælge det. Så planerne blev ændret til, at vi sådan har ringet rundt til forskellige firmaer og sådan noget, og solgt det der. For os elever har det været en rigtig god oplevelse. Det er klart, at vi står tættere sammen om sådan nogle ting her. Når det går til noget et godt formål. Vi bliver også mere sat ind i de ting, der sker på den anden side af vores verden. Altså, det var bare dejligt at kunne hjælpe andre, og så er det jo nemt bare at sælge en flaske vand, og så kunne sende 15.000 til Danmarks Indsamling. Ja, vi regner med at få solgt dem alle sammen. Vi har idéer i baghånden, hvis det er, at folk udefra ikke køber dem alle sammen. Så kan vi altid sælge det til vores forældre, men det er klart, at vi vil jo helst have, at det er folk udefra, der støtter den her idé. Vi har været nede på Faaborg Gymnasie og Svendborg Erhvervsskole, men sådan, unge folk på SU er rigtig dårlige til at betale for en flaske vand til et godt formål, så der fik vi sådan solgt i alt 20 flasker vand eller sådan noget. Altså det er klart, at under hele det her projekt, så har eleverne også flyttet sig utrolig meget, og det er jo på grund af fællesskabet. En åben nat, et ekko, en drøm. Jeg vågner op til liv. Og når let og ser mig